I det konventionelle landbrug er det tilladt at bruge kunstgødning for at få tilført alle de 17 essentielle plantenæringsstoffer. Det er også lovligt at bruge pesticider til gødning af det konventionelle landbrug. Det økologiske landbrug benytter sig af naturlige ressourcer og bruger derfor ikke gødning og pesticider, da de ikke opfattes som naturligt og er derfor ikke tilladt inden for økologisk landbrug. Der bruges i stedet husdyrgødning, kompost og grøngødning. Genmodificerede afgrøder er tilladt at bruge i det konventionelle landbrug. De er fremstillet ved at overføre gener fra en anden planteart, en bakterie eller et dyr via en gentransplantation til afgrøden. GM bruges til at beskytte planter imod skadedyr og sygdomme. Inficerede afgrøder er planter, der er i familie med ærteblomsfamilien. Disse planter kan indgå i samarbejde med kvælstofsbaserede bakterier. Kvælstoffet bliver omdannet til ammonium og nitrat, som afgrøder kan indbygge i deres væv. Efterafgrøder er planter med et dybt rodnet, som kan opsamle næringsstoffer efter at hovedafgrøden er høstet. Efterafgrøder sørger for at holde på næringsstofferne i marken, så udvaskningen reduceres. Når planten dør og bliver nedbrudt, frigives næringsstofferne, som andre afgrøder senere hen kan bruge. Landmanden vil gerne undgå ukrudt, da det tager næringsstofferne fra de andre planter og kan også skygge, så de ikke får nok sollys. De kan også tage vandet fra planterne. Landmanden vil gerne undgå skadedyr, da de spiser af planternes blade, så de ikke kan lave fotosyntese, der jo foregår i grønkornene i bladene. Kunstgødning er kemisk produceret, mens husdyrgødning og grøngødning er organisk materiale. Med kemisk fremstillet gødning er du sikker på, at dine planter vil få den næringsstoffer, de har brug for, mens man ikke kan være helt sikker på, hvor mange næringsstoffer det organiske gødning indeholder. Økologisk landbrug er dyrt, men meget bæredygtigt, mens konventionelt landbrug er billigere og kræver knap så mange ressourcer som det økologiske, hvilket gør, at man kan mætte flere mennesker ved brug af konventionelt landbrug. Dog hvis man skal tænke fremadrettet, er økologi det bedste, da det er godt for de udpinte jorder, da de ofte har brug for mere end det, hvad kunstgødning kan bidrage med. Det bedste landbrug vil derfor være en blanding af økologisk og konventionelt landbrug.